Hej venner, og velkommen tilbage til min kanal. Det her bliver lidt en snakkevideo. Jeg har faktisk lige lavet mig en gang suppe her. Så nu vil jeg lige lade det stå træk, og så vil jeg røre det rundt. Men hovedsagen er, at jeg skal, som næsten alle andre hernede, skal jeg gå på arbejde, få min hverdags ting til at køre hernede. Selvom jeg bor på Kofus, mindre man kan kalde det et fængsel, vil jeg mere se det som en institution, hvor vi bare har en dom. Men hovedsagen er, at jeg skal næsten gøre alle samme ting som uden verden, som alle andre. Bare på nogle andre betingelser, nogle andre holdninger, nogle andre ting. Jeg skal som sagt selv vaske mit tøj. Jeg skal selv ordne mit værelse. Lige nu er der meget rodet bag mig, fordi at jeg har ikke fået taget mig sammen om bordet, der er rodet over alt. Men jeg skal faktisk gøre alle ting, som normale mennesker skal. De skal jo passe job og hus og kæreste og alt det der. Det sker også. Men jeg skal også faktisk have styr på mit værelse og mit temperament og mine udfordringer og samarbejde med personal om det. Så det er ikke sådan et fængsel på den. Jo, jeg skal bare prøve at komme videre eller nå tilbage til det der det samfund, som vi har. Og mange vil nok synes, det er godt, jeg er spærret inde, men jeg er ikke så skræmmende, som jeg viser i dokumentaren. Mod mig som den menneske er, i stedet for, hvad jeg har lavet. Fordi jeg er ikke så skræmmende, synes jeg selv. Ja, selvfølgelig kan jeg godt blive lidt ked af det, reagere. Men det er fordi, der ikke har været lov til at være, hvem jeg var dengang. Jeg har altid fået at vide, at jeg var forkert på mange punkter og områder, så selvfølgelig. Og jeg havde desværre også en ven dengang, der var ikke stor fan af politiet, og det var i den periode, jeg så dem rigtig meget. Som så faktisk også gjorde, at jeg kom til at have politiet rigtig meget, så ja. Der var begyndelsen på, hvad fanden der er sket med mit liv. Men det er ikke så nemt at være hernede, må jeg sige. Der sker rigtig mange ting, og jeg har også snakket om det før. Også nævnt det på min kanal før, at det er ikke så nemt, fordi en psyke, altså jeg synes selv, jeg er en meget hård, stærk person. Men min psyke er været knækket nogle gange nu. Og det er den ikke mere, men jeg er bare bange for, hvornår det sker igen, og hvornår jeg skal regne med det igen. Men nogle gange er det også så hårdt hernede, at jeg overvejer bare at holde op med at lave YouTube. Og det ved jeg ikke, om det er noget, I vil bryde om, at jeg lige stopper i en periode, indtil jeg lige har styr på mit liv hernede, og finder ud, hvad der skal ske. For det er som om, at mange af tingene, jeg viser, er ikke så spændende mere, som det har været engang. Men jeg håber i hvert fald, at trods min lange snak med det her, alt det her, det kan gå bedre. Men jeg håber også snart på, at jeg kan komme ud til min dejlige kæreste. Jeg prioriterer ham ikke så højt her for tiden, fordi jeg har stress noget i mit hoved og stress med det her noget. Jeg ved godt, at jeg ikke kigger så meget i kameraet, men det er lidt besværligt for mig lige nu, fordi jeg ikke aner, hvordan jeg skal formulere mig bedst i den her sammensætning af video. Der er mange ting, der sker hernede, som jeg ikke kan vise. Jeg prøver lidt at lade en hverdag køre med mig. Fordi som I kan se på mange af mine videoer, ikke alle dage er ens som kedelige grå dage. Men her i marts kommer I til at høre sådan mindre og mindre fra mig. Fordi at jeg bogstaveligt talt har et behandlingsmøde, jeg lige skal have snakket om. Med min ledelse og sådan lidt forskellige ting, jeg skal have planlagt. Men jeg kan sige, at i marts måned skulle jeg meget gerne komme i gang med et make-up-bord. Og jeg glæder mig til meget at vise jer, hvordan jeg bygger det, og hvordan det kommer til at blive. Så det skal jeg også i gang med, men jeg skal også i gang med mit værelse. Og finde ud af, hvor jeg er i livet. Og hvornår fint jeg kan komme ud. Så der sker en masse spændende ting i det her år, håber jeg. Og nu er der egentlig mit team, der lige har givet mig lov til at få købt de to kommoder til mit skab. Til mit sminkebord, som skal være inde på mit værelse. Men det er fordi, der sker så meget på mit værelse, og jeg tænker også, det er nemmere for jer at vide, hvad der kommer til at ske. Hej venner, nu kommer det lige til at være midt inde i den her video, eller sådan lige inden slutningen, eller inden det på arbejdet.
Rasmus, som I har set flere gange på min kanal. Ham og hans familie er en stor hjælp i min hverdag. Og især når Rasmus er her, så er han en stor del af min hverdag og en stor hjælp for mig. Da han faktisk både hjælper mig, når jeg har det svært på den ene måde eller anden måde. Men det er også ham, der er der, når jeg er rigtig, rigtig ked af det. Så ham og hans familie sætter jeg stor pris på. De er der altid, og det kan godt være, man ikke må have det sådan, men jeg sætter virkelig stor pris på hans familie. Det er så komisk. Og jeg nyder, når Rasmus er her, det tror jeg også, I har fornemmet på mine blogs, hvor han har været med, at jeg savner ham selvfølgelig nu, hvor han ikke er her. Han er syg. Han egentlig har aldrig ud af, hvorfor, men han er syg, så det er rigtig røv. Han skulle være der i går, og han skulle være der i dag, men igen, vi kan ikke tage forbehold for ændringer hernede. Altså, vi kan tage forbehold for ændringer, men vi kan ikke forudsige folk, om de er syge i morgen, i dag, eller hvornår han kommer igen. Det var i hvert fald lige hurtigt en informering herfra. Fordi jeg skal lige lære mit kamera at kende. Så jeg aner ikke om den her video, hvor langt den kunne blive sat op med det, jeg optog nu. Så derfor fortsætter jeg i nummer 2. Men der kommer til at ske rigtig meget, og det har jeg nævnt før i marts måned, så derfor bliver jeg meget rundforvirret og stresset i mit hoved. Jeg har også så meget med mit arbejde at gøre, at det skole, jeg går ved, det passer jeg ikke engang, og det synes jeg er rigtig synd. Jeg har en skide sød lærer af helvede til, selvom jeg ikke altid er sød over for hende, og jeg prøver virkelig, hvad jeg kan, for at gøre det godt for hende også, men jeg prøver også at komme de dage, jeg kan overskue det. Fordi jeg synes, det er synd, hvis jeg skal stå og råbe af hende, selvom jeg ikke kan rumme hende, og det er hende, det går ud over. Hun har egentlig ikke gjort noget, hun er bare min lærer. Og jeg har nævnt det overfor hende mange gange, og hun siger, det ved jeg, men du prøver altid så sød venlig. Det er fordi, jeg prøver virkelig at styre mig nogle gange. Og hun siger, det skal jeg ikke tænke over, men jeg skal også huske på, at der er andre, der gerne vil ind på den skole og arbejde være. Så det er sådan lidt, jeg finder mig lidt dårlig, når jeg ikke møder op til de aftaler, jeg skal med hende. Og det er ikke fordi, at jeg vil være en rigtig dårlig borger eller beboer eller kald det, hvad du vil. Men det er faktisk bare mega besværligt, hvis man skal have arbejde til at køre sit værelse orden, sit vindue orden, sit værelse, hvor roligt det egentlig er, og hvor meget svært det er at håndtere. Det skal jeg lige sammen med det have planlagt det noget andet, så det er sådan lige med at få det hele til at køre på en. Og en psykisk også, hvis man lige har haft en hård dag efter arbejde, og, eller en hård morgen. Det kan også godt være en hård morgen om morgenen nogle gange. Så er der ikke mødt de rigtige ind, og så er der vikarer og et rent cirkus hernede. Plus jeg skal også planlægge, hvordan min struktur er på dagen. Hvem jeg henvender mig til, både morgen og aften. Men jeg kan også komme bum på vejen, hvor at så er det en ene pakke forsinket, ligesom med min, mit kamera var forsinket. Jeg skulle først have den 5. og så er det den 20. og så jamen, der gik et eller andet ged i det. Så jeg ved ikke, om der kommer mere for den her snakkevideo fra mig. Og så sætter jeg det nok ind med, nogle klip her efterfølgende over på arbejde, hvor jeg hygger mig lidt. Det tror jeg i hvert fald er det bedste, jeg sådan lige. Så I kan se en helt almindelig hverdag over med mig på arbejde. Hvad der kan ske, hvor hurtigt det egentlig kan ske på et splitsekund over på mit arbejde. Jeg regner med at sætte nogle klip ind her efterfølgende af den her video. Så jeg håber i hvert fald, I vil nyde sig med, og jeg håber, at I lige har kunne lide den her lille hurtige opsang på, hvordan det går. Men energidrik.
og endnu af min energidrik. Tømmer lige køleskabet, og så vender jeg tilbage. Hej venner, jeg håber trods at det lyset bag mig, at I kan se mig. Men velkommen til den her tirsdag med mig. I så mig ordne mit køleskab, gøre lidt rent og sådan noget i køleskabet. Jeg har lavet rigtig, rigtig mange ting i dag. Og nu har jeg lige hende tøsen, så jeg plejer at være sammen med. Hun er også kommet, så det er egentlig meget godt. Og jeg er egentlig bare på mit arbejde, så ja. Jeg tænker at spise frokost herovre. Jeg skulle være til et møde tidligere i dag. Men det er bogstaveligt talt afløst. Det skal jeg først torsdag. Jeg ved, om hun egentlig har sendt mig den her sms, som hun... Jeg bedte hende om. Ellers må jeg lige rykke hende i ørerne. Hvad er der til frokost, tror du? Det er søvn. Det er ikke. Pasta. Synes jeg, med sjældent sagde. Ja. Men vi går lige på... kigger på bordbænkesætter. Når du er færdig, så ringer du over her, om vi har fået en pakke. Hej Thomas. Hej, jeg tager dit bord af. Når du har taget dag? Ja. Tak. Først de andre bord. Det er godt. Hey venner, nu er det nogle timer siden sidst. Nu har vi fået et problem med, min sikkerhedssko er gået i stykker, så nu skal mig og en tøs. Vi skal lige se på et par nye. Forhåbentlig finder vi nogen, der faktisk vil passe mig i min meget sjove størrelse 35. Det er svært at have en lille fod, og så skal findes arbejdssko, når man har et, jeg ved, at det er det, man skal have over. Du siger til, hvis der er noget, du synes er pænt, så kan vi jo ind og kigge på dem. Ja, det skal være med de der skruer. Du skal helst have de skruer der. Altså, det gør ikke noget, hvis de sådan har lidt udluftning til om sommeren, men det dur heller ikke. Har du prøvet at skrive på størrelsen? Ja, jeg har ikke skrevet dem herinde, men jeg har skrevet dem i Google. Men jeg kan lige prøve at tage det ind, når vi går ind og kigge på sådan. Bare for sjov skyld. De er i størrelse 35, men hvad står der, når du klikker på dem? Og så er det ikke på der, der kan derfor være længere leveringstid. Fint, bare jeg får et par, så jeg er tilfreds. Hej venner, og velkommen tilbage. Jeg vil lige hurtigt rundt bloggen af her og sige tak for, at I har set med. Og jeg er på arbejde, men tør så hurtigt igen, så ja. Vi ses næste gang. Hej hej. Vil alle Michelle, hvad sker der for det her mad? Ja, det skal være meget sundt. Og så er der en lidt, jeg ved ikke, hytteost. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget. Nej vel? Ja, det er fordi, vi skal være så sunde. Åbenbart. Hey venner, og velkommen tilbage. Jeg tænker lige, Michelle, at vi finder ud af inden fra produkter. Inden for den her side, jeg ved ikke, om I, hvor godt I kan fornemme det. Inden for den her side. Hvad stod der? Snack mix. Var det ikke det? Ja, der står snack mix. Ja, en hjemmeside på nettet, hvor vi kan købe nogle ting. Jeg tænker, vi bare lige kigger på, hvad de har, så ser vi lige, om vi kan betale med MobilePay. Der er påske, chokolade, drikkevarer. En masse underlige drikkevarer. Jeg har i hvert fald kigget på nogle. Burn Mango Energi. Altså, jeg ved ikke, om du drikker energidrik. Det kender jeg ikke noget til. Men jeg kan i hvert fald, så den kunne jeg godt tænke på. Det er jo bare to varme indkøbskurve. Hvad får I det?
to år. Men nu? Nå, A-pant, selvfølgelig. Altså, hvad med cola og vanilje? Det lyder virkelig ulækkert. Den her har jeg overvejet mange gange. Ej, må lige se det der. Coca-Cola Real Gold. Rigtig guld. Ja. Den der, det var den Rasmus han prøvede. Den kan jeg ikke lide. Sur vandmelon her. Ja. Og så er der jordbær, Fanta jordbær. Hvad, Michelle, glæder du dig ikke til, at pakken kommer hjem? Det er ikke rigtigt, men nu er det nogle lækre ting. Nå, men jeg glæder mig da til at vise dig, hvad jeg vi har købt. Ja. Du aner ikke, hvad du har sagt ja til. Du går bare ind i det. Jamen, det er simpelthen dejligt. Du har jo ikke hørt alt. Det kan være, jeg købte noget, du ikke ved. Ja. Det var ikke videre lækkert, det der. Det var bare ikke videre lækkert ting. Men det vil jeg synes, jeg vil glæde mig til at vise det. Ja. Det tror jeg gerne på. Og vi er enige om, vi laver en video om det i den her video. Det er godt. Hey folkens, nu er jeg kommet hjem fra job. Klokken er de 17, og jeg har været hjemme i noget tid. Har lige fået købt noget mere tøj på About You. Så her 17.30 vil jeg gå i kiosk. Jeg har lige noget tal ikke derovre, der er mit. Så jeg tænker lige så snart jeg kommer hjem, så laver jeg et haul, hvad jeg har købt derovre. Hey venner, så jeg er tilbage fra kiosk. Jeg har også lige fået spist noget aftensmad. Det var ikke lige sådan min store spidskompetence, men jeg kan da i hvert fald lige vise, hvad jeg købte over i vores kiosk. Jeg købte en pose med dem her, som jeg har set mig drikke mange gange. Dem købte jeg sådan en i, og der var ikke kun de her to. Dem var der 6 af, som købte jeg. Jeg har lige brugt noget i resten af posen. Så fik jeg købt en iced tea, de havde derovre. Og nok det mest tungeste, som jeg også manglede. En kasse Pepsi Max. Jeg skal på et tidspunkt bare få taget mig sammen til at sætte det på køl, men det var alt for lige, hvad jeg har i dag brugt min tirsdag på. I lige her i aften. Det kan være, jeg opdaterer senere. Nu skal jeg lige i gang med at redigere den her video. Og så må jeg se, om der kommer mere fra mig, eller om den er blevet til en video i dag. Fordi jeg har sat det her, jeg kommer til at sætte det her sammen med noget andet. En anden tirsdag, så det hedder en tirsdag på arbejdet, og sådan lidt frihed. Så det er derfor, I sidder sådan lidt elspreds, hvis I kan forstå mig ret i det. Mest for at se.